det er så en ny serie, jeg vil optage der på kanalen, der hedder Spore. Måske vil lige synes om den. Og der er måske ikke nogen, der ved, hvad Spore er. Så det er egentlig et spil, der går ud på evolutionsgang. Og lige nu, der kan vi lige se, at den starter ved cellefasen, og så går videre igennem det, og ender med rumvanderfasen. Går igennem væsenfasen, stammefasen og civilisationsfasen. Og igennem det. Måske vil I synes om det, måske vil I ikke. Jeg vil lige optage den første episode lige efter den her. Grunden til, at jeg taler i kommentator, det er fordi, at jeg lige prøver på at få en til at virke ordentligt ind på spil. Ind under spil, så får det optaget. Men det er så det. Og så ses vi altså snart til første episode. Lige efter den her. Jeg vil gerne have en comment. Altså en kommentar